Skal jeg være med begge to? Ja. Vi kommer ej, det er fucking hårdt det. Er det fint? Nej. Jo. Nej. Er den godkendt? Det er det, altså. Prøv lige at se. Jeg har fået sådan... Er den godkendt? Nå, det er gået hul i det. Den er ikke godkendt. Jo, den er. Jeg synes, det er Bare godt der. Ja, det er nok det slemmeste, så får det kniv sådan noget. Sådan der. Det vil bare være, ikke? Den er skarp nu jo. Det var dejligt, det kunne Nej, være jeg mig. bløder nu. Så må du hellere komme i gang. Ej, hvor er det. Spiller taktisk. Og jeg tager den her. Ej, Thor. Ej, jeg kan ikke mere. Det er fint, det der. Hvor ser min Thor nu? Den er da ikke godkendt, den her Jo, på kig. jeg tror på. Nej, det skal gå i. Kom så. Ej, sidste. Ej, den er altså holdt for livet igen. Det er snyd. Nej, det er ikke sådan. Du kan ikke fuck dig mere, Thor. Ikke det der. Den tager du så. Prøv at kigge. Hvad er chancen for, at du tager den der? 1-2. Nej, prøv lige at kigge, den går. Ja, jeg har taget flere sådan nogle, Thor. Nej, du har ikke taget sådan en her. Det kan faktisk holde lidt. Ej, Thor, du skal lige sige, hvad chancen er. For hvad? For du tager den ned. Jeg skal ikke have den. Det er først chancen at sige chancen. Jeg tror, du skal sige det. Ja. Nu er jeg lige banket mod 2 ud. 1 ud af 25. Nej, max Nej, loft max. på 20. Og i det der max på 5. Nej, det er det Nej, ikke. det er der ikke. Nej, Det er det altså ikke. det er sige tal. Nej, det er ikke. Okay, 3, 2, 1. 5.